tit bruger du den praktiserende læge om året, cirka? Mig personligt, det er faktisk næsten ikke. Nej, okay. Hvis der var egenbetaling her i Danmark, vil du så bruge den praktiserende læge lige så ofte, som du bruger den her til mindre det er gratis? Det samme. Jeg er jo heldig, at jeg ikke har været syg. Ikke? Det er Ja. det, ikke? Hvis jeg var syg, så er det jo selvfølgelig. Ja. Dem, der har problemer og udbrug og hjerneblødning, der er det jo nødvendigt. Men Ja. det og kateter, det er hver tredje måned. Ja. Det skulle skiftes. Ja. Jeg tror, det er meget svært at sætte sig ind, for vi bliver jo hjulpet alle sammen. Ikke? Det er lige det. Ja, og mange kommer til landet. Så hvor meget skal der til, før du opsøger en læge? Først når du er sådan rigtig syg, eller? Men en tandlæge er blevet passet hver halvår. Det er hele mit liv. Så men Det er jo brugerbetaling, ja. Ja, det er, men alligevel giver det offentligt noget til mig, som har haft en syg mand, fordi der ikke er nogen penge på kontoen. Ikke? Okay. Så får jeg jo hjælp den vej, så der vil jeg sige, at det er ikke sødt. noget. Ja, det gør man. Hvad er din holdning til egenbetaling hos lægen? Hvis det nu var sådan 100 kroner for en konsultation. Ja, altså, jeg tror, man gør det jo, hvis det er nødvendigt. Man går ikke til lægen, hvis ikke man fejler noget, men jeg tror nok, vi har i landet har mange hypokondere. Ja. Og især ældre enlige. Ja. Ikke, det er lige så meget mænd, som det er. Ja, har du noget godt at sige? Ja, godt. Du skal opføre dig ordentligt. Ja. Men det ligner i Så du synes ikke, det er en realitet, at vi skulle til at have brugerbetaling? Nej, fordi det, jeg tror, det andet kommer af sig selv, fordi de unge får så mere i løn, ikke? Ja. Og os andre, vi får lidt mere i pension, ikke? Ja. Det er jo det. Jeg synes ikke, det er forkert. Nej. For der er nok mange, der går meget mere til lægen, end det er behov for. Det tror jeg Ikke? også. Ja. Så du går ind for, at vi måske godt kunne have Altså, jeg brugerbetaling? går sådan i godseøjne, fordi jeg minder mig ikke med så mange, når jeg bor over i Kale ude på landet. Altså, der kommer kun, når jeg går til sangkurs. Hvor tit bruger du den praktiserende læge om året? Sådan et gennemsnit. Nu tænker du mig selv, ikke Ja, også? kun dig. Ellers så render jeg der tit. Men når det kun er mig om året, 2 gange max. Ja. Okay. Hvis der nu var egenbetaling, vil du så bruge lægen lige så tit, som du gør? Det kommer ind på egenbetaling. Hvis det sådan for eksempel var 100 kroner per Ja, konsultation. så vil jeg ikke være noget problem for mig. Hvor meget skal der til, før du opsøger lægen? Sådan symptomer eller skader? Eller? Ej, der skal nok lidt mere til. Altså, jeg er jo sygeplejerske, så tror man straks, man ved en hel masse om alting. Det gør man jo reelt ikke, men det er i hvert fald det, man forestiller sig. Ja. Så der skal nok meget til. Ja. Går du ind for, at man måske, altså at samfundet kunne spare penge på, at, at der var egenbetaling? Ja, brugerbetaling. Altså, med min viden fra mit arbejde, så ja. Både ja og nej. Altså, jeg synes, der er rigtig mange mennesker, der render rigtig meget til læge, Altså hypokondere. uden nødvendigvis at have brug for lægen. Altså, så skal der måske nogle andre ting ind. Det er sådan en anden snak, ikke? Men der er også rigtig mange, der ikke har råd til. Altså, en enlig mor med 4 børn har så måske ikke råd til at afse 500 kroner om måneden til lægebesøg. Så det er ikke bare et spørgsmål, man kan svare ja eller nej til. Okay. Ja. Men du vil ikke være blank over for ideen? Nej. Nej. Altså lige så vel, der er jo også brugerbetaling på tandlægen for Ja. eksempel, hvad jeg jo synes er, altså hvis man er ung på SU, så har man godt nok ikke mange penge til at gå til tandlæge. Og hvis man ikke har mange penge til at gå til tandlæge, når man er ung og på SU, så går man ikke til tandlæge, og det sviger sig til en senere i livet, at man måske burde have gået til tandlæge. Men man har bare ikke de der 600 kroner, det koster at gå til tandlæge. Nej. Og Så det vil hvis det man måske kan- også komme til at koste til Hvis man kan have brugerbetaling der, som har så mange virkninger på ens liv senere hen, så synes jeg også, man kan have brugerbetaling hos lægen. Ja. Okay. Altså set fra de 2 ting, ikke? Ja, okay. Hvor tit bruger du den praktiserende læge cirka om året? Min egen? Ja. Og en gang om året, typ. Okay. Hvis nu der var egenbetaling, vil du så gå til lægen lige så tit, som du gør nu? Ja. Okay. Ja. Hvor meget skal der til, før du går til lægen, som symptomer eller skader? Der skal meget til. Okay. Jeg er ikke så glad for at gå til læge, så der skal meget til. Okay. Vil det være en realitet for dig, at samfundet kunne spare penge ved, at der kommer egenbetaling på? Nej. Nej, hvorfor? Fordi der er nogle grupper, der ikke har råd til en egenbetaling, og som ikke vil gå til lægen. Men samfundet vil alligevel kunne spare penge på det. Ja, men i den lange ende vil vi ikke spare penge på det, fordi så er der nogle sygedagpenge og nogle andre ting, der så skal ind og kompensere for det her sygdom, når folk ikke kan
Så på lang sigt vil det være dyrere, tror jeg. Ja, hvad hedder du? Jeg hedder Jes Christiansen, og jeg er praktiserende læge i Nykøbing Falster. Ja. Hvem betaler for vores lægehjælp her i Danmark? Al lægehjælp i Danmark bliver betalt af det offentlige, altså via vores skatter, og lægehjælp i Danmark er gratis. Ja. Tror du, at folk misbruger lægen, fordi det er gratis? Det er ikke mit indtryk, at det bliver misbrugt, men der er selvfølgelig nogen, der går mere til læge, fordi det ikke koster noget. Altså tærsken for at gå til læge er måske lavere, når man ikke skal betale. Hvad er så din holdning til egenbetaling ved lægekonsultationer? Altså det er prøvet andre steder, og det gør, at folk går mindre til lægen. Også dem, der bør gå til læge, altså dem, der er syge. Så du mener ikke, at den danske stat måske kan tjene penge på den her egenbetaling? Altså undersøgelser fra Norge og Sverige viser, at antallet af lægebesøg falder med 20%, altså en femtedel. Og der er selvfølgelig nogle penge at spare der, men hvis en stor del af dem, hvis det er nogen, der ellers ville have gået til læge med noget, de kunne have fået behandlet, altså børn eller folk med noget uopdaget kræft, så er der ikke sparet nogen penge, nej. Okay. Ja, det var det. Tak.